Jeg har spillet i 8 år, og ja, jeg startede med at spille, da min underviser kom ud på skolen, og så præsenterede han os for saxofonen, og så prøvede vi at spille, og det var bare sådan, det var noget, der bare fangede mig. Træblæs er tværfløjte, og selvfølgelig vil jeg selv stå på saxofon og klarinet. Og blokfløjte er også træblæs. Og fagot. Jeg synes, man skal starte i musikskolen, fordi ja, så kan man sige noget, at det kan jeg. Det er noget, som det er, jeg har fået ud af det, og man kan vise det jo blandt andet bare ved at spille på instrumentet, så det er bare super lækkert. Man begynder så mere at glæde sig til mandagene, fordi at der ved man, at man skal til det her samspil, hvor man bare ender med en ny oplevelse, man ender med at smile af det. Altså, det er vildt dejligt. Det bedste ved at spille trompet, det er, at jeg kan finde ud af det, og jeg føler, at jeg får noget ud af det. Det er at lytte til musikken, skabe noget musik selv. Så det gør mig meget glad at spille trompet, og også have en rigtig god underviser. Lad os prøve den her. 1, 2, 3. Hver gang jeg tager hjem, så tager jeg noget nyt at tænke over, noget nyt at lære. Det er simpelthen fantastisk, at man kommer hjem med sådan en mæthedsfornemmelse. Trompet, det er det lyseste instrument, kan man sige. Det har meget lyse toner. Og så når du kommer til træk på suge, det bliver mørkere. Og når du kommer ned til tuba, det er den største. Det går lyder lidt som den her. Det er meget mørk klang. En ting er at spille alene. Men hvis man spiller samme spil, så lærer du at sådan rette dig ind sammen med alle mulige andre. Blive en stor helhed, en gruppe, der kan finde ud af at spille og præstere noget rigtig god musik. Det sjoveste er det her sammenhold og social samvær. Og bare have det sjovt sammen, og så gå ud og lave koncerter. Når man har spillet sammen med nogen i lidt tid i sådan nogle samspilsgrupper, så lærer man hinanden at kende. Og hvis du har haft en dårlig dag, så bliver du også hjulpet ud af en, sådan, med god stemning osv. Så når du kommer hjem fra samspil, så er du glad igen.